This is how we make magic come alive in the second installment of Fanta Symphony, a concert of fire and magic. It's more. Always more. Den grundlæggende tanke med Fanta Symphony er, at vi har ligesom en portal ind til det andet univers. Vi skal ligesom kunne bevæge os mellem virkeligheden og fantasien. Og den portal, det er jo det, der er garderobeskabet i Narnia. Den står her bag os på scenen. Det er et stort gotisk vindue, som vi på en måde som et symbol har bygget op, så man kan faktisk se den, man kan mærke, den er i rummet. Our aim is to enhance the TV viewing experience by adding an additional dimension. The challenge lies in orchestrating the use of this portal, like the enchanted wardrobe in Narnia, a pathway through which one can seamlessly traverse and exist in both worlds simultaneously. Det er et andet, mere, hvad kan man sige, magisk fortællegreb, end vi plejer. You shall not pass. Meet David Bateson, the magical being who moves between worlds and ties together the Fanta Symphony TV experience. Oh, Bethel. Oh. Yes. More. Så lige nu sidder vi og ser dem for første gang spille det hele igennem. Og vi finder ud af, hvor de står henne, og hvilke instrumenter, der er fremtrædende. Martin er meget, meget dygtig til at læse partitur. Og så skriver han ind med små gule sedler, at der kommer en obo her, eller der er en tromme her, eller der er en solo her. Og så prøver jeg ligesom at forestille mig, hvilket kamera, der skal lave hvad og hvornår. For at gøre det rigtig bøvlet for os, så står der folk alle mulige mærkelige steder henne i salen, som vi prøver at skal fange på den bedste måde. For eksempel er det første gang, vi hører juniorkoret, som er kommet ind nu her. Godt, stand by alle. Martin siger noget nu. Der er til juniorkor, og det var juniorkor, de kommer her. Og kører sig op med koret. Der er til den første, for en stik, og de synger videre om fire. Og 3, 2, her kommer kor, værsgo. Og 1, her til harpe. The Fanta Symphony universe needs to work on multiple levels, catering both to the live audience in the concert hall and those watching from the comfort of their homes. That truly is double trouble. Det, jeg har prøvet at introducere, det er noget mere ondskab og noget mere blod og sådan drama i det visuelle udtryk. The dripping blood and the pure evil will hopefully resound beyond the walls of the concert hall. Fortællingen inde i scenerummet var, at man etablerede sådan en stenørken, hvor symfoniorkestret sad inde i midten, og så var det omringet af store sådan nogle vemmelige, onde stenklumper, som både havde fortællinger omkring det stenunivers, vi var i, eller klippeunivers, men samtidig også fungerede som, hvis man lyssatte dem på en anden måde, fungerede som tænderne i en dragemund. Altså, Fanta Symphony er jo en meget stemningsfuld koncert, og der har vi så lavet nogle små film med David Bateson, som vi lægger ind i koncerten mellem nogle af numrene. In order to make portal transitions between the concert hall and David Bateson in the other realm as smooth as possible, the producers use every little detail in the script to storyboard the camera's movements. Det er en forgrund til det kamera, der står hernede på parterre, som vi skal bruge til at lave en overgang mellem koncertsalen og Amagerfællet. Det fungerer på den måde, at kameraet tager sådan en stille køretur her forbi, hvor der lige så stille kommer nogle små grene ind i billedet,
og så bliver tættere og tættere og tættere og tættere og tættere og tættere og tættere. Og så herovre på den sidste gren her, der ligger vi et klip mellem en tilsvarende køretur ude på Amagerfællet, hvor så når vi kommer herover, så er vi virkelig ude i skoven. So here we have the transitions between the worlds. The concert space and the storyline driven by the wizard character played by David Bateson. Fallen leaves tell a story about a ring that shattered. Og værsgo kamera. Stand by, David. Kig ned på kuglen og tag den op. Værsgo. And a precious queen I used to love. Og lys. Where once was light. Now darkness falls. Okay, man. Er vi tilfreds med lyset på? Dernede. Dejligt. Ja. Det kan jeg godt lide. Jo. Og kamera. Okay, your truth. But I'll see den vej, så er den der. Og værsgo, David. And even queens turn to dust. Tak. Vi putter noget ekstra på. Vi putter noget ekstra på i klippet. We are in a fantasy universe that builds on films, TV series, video games like Elden Ring, Game of Thrones, The Chronicles of Narnia, and of course, The Lord of the Rings. Lighting design plays an essential role in creating the right moods and dramatic effects in the hall. And there can be no fantasy without the magic of light and color. Hvis man skal skabe stemninger og magi, så er det jo typisk farver og røg. Hvis vi ikke havde røg, så var den svær, fordi så kan vi ikke se lyset i røgen. Magi er jo, for mig er det jo typisk sådan noget, at det gerne må være mørkt eller meget kontrastfyldt og dynamisk lys. Så jeg bruger tit at lys på nogle dekorationselementer og så selvfølgelig koncentrere sig om en solist, der synger. Jeg prøver at lave noget dynamik, altså at have nogle klare steder, hvor man kigger hen, og så det bliver underbygget af farver, som kan være, hvis det skal være mystisk, så må det gerne være en mørk Kongo, eller hvis det er noget, der er dramatisk, og hvis det handler om død, så må det gerne være rødt. Og hvis det er endnu mere mystisk, så kan det måske være grønt. Så kommer ilden der, ikke? Jeg har fået noget mere sådan noget, jorden brænder lidt for at give det noget ekstra. Ja. Man må gå ud fra, at der bliver brændt noget jord, når man gør sådan noget. Generelt er det udfordrende at lave visual effects på den ene eller den anden måde. Så er det, om vinden lige blæste den forkerte vej, eller om der var røg eller ikke røg, eller om nogen husker en lampe eller ikke. Eller der er altid noget. Tak, David. Man kan ikke rigtig styre, hvad vej vinden blæser. For eksempel de flammer, jeg skal bruge til ildcirklen, der var det jo vigtigt, at de blæste nogenlunde i en retning, for at det skulle se ordentligt ud. Og det var der kun en af optagelserne, hvor det fungerede for mig. Men heldigvis så kunne jeg kopiere den og bruge den til at lave hele cirklen. Og på den måde er der bare sådan nogle fantastisk dejlige udfordringer. Dreams have died and turned to ashes. Vi har taget en pyrotekniker med på optagelse, som hjælper med at lave ild og lave bål og så får der røg de rigtige steder og lige lys og lige ligger og blinker folk i ansigtet på den rigtige måde. A spark of hope is alive. Og når man har en pyrotekniker med, så kan han sørge for, at de flammer, vi laver ind i koncertsalen, som vi gerne vil bruge som overgang til ude i naturen,
der kan han bare sørge for, at de flammer er fuldstændig ens, så de matcher og kan klippe sammen. Med lidt hjælp for mig. Med lidt hjælp for dig. Værsgo, David. Don't be shy. This is the moment you have feared. Everything's turning into dust. Come now. Look beyond this world. And into the concert hall, where things are heating up. Well, thief. I smell you. There is something about you. Something. Husk at 2, og 3, mix 3. Så klipper vi herfra. Klar til 20 og Bjørn. Og 1. Om 5, 6, 5, 4. Vi har 2. 2. 1. Og 3. Og 3. Klar til Jakob. Klar til Jakob. Den er vi skal. 6. Og 2. Og 1. There is fire. There is magic. There's music. And there are all those people that create it and make everyone believe and feel the heat when all the components fall into place. It's more. Always more.